Jeg har Marius, han skal ud i haven. Nej, ikke. Kom her, sit. Ja, han skal ud i haven. Og så har jeg lært ham at lukke døren, når han kommer ind igen. Så vil vi se, om han kan finde ud af det. Ej. Ja, kan du huske, at du skal lukke døren, når du kommer ind, ikke? Ja, sit. Godt. Ja. Utis. Ja. Så er det, jeg plejer at stille døren lidt på klem. Og nu ved jeg selvfølgelig ikke noget om, hvor lang tid han er ude, men om ikke andet, så kan jeg jo kalde på ham om lidt igen. Vi bor på et gammelt hus fra 1938, og det betyder ikke så meget, at døren den får ordentligt skub en gang imellem. Så jeg kalder lige på ham. Ja, Marius. Marius, ja. Sit. Ja, luk døren. Dygtige, Marius. Det er rigtig godt. Du må ikke skubbe til kameraet, Marius. Nej, det må du ikke. Nej, det må ikke skubbe til kameraet. Ja, det var det. Se, sådan kan man træne sin jagthund, når der går en lille uges tid, ikke? Det var det. Ja.